I teorien ville Sigmund Freud påstå, at alles vaner er hvide, og verificere denne påstand med iagttagelser og observationer. Karl Popper derimod følger ikke dette induktionsprincip. Han analyserer hypotesen med den hypotetiske deduktive metode og prøver at falsificere den. Altså vil han prøve at modbevise hypotesen ved at kigge efter sorte svaner. Slutningen baseres på logisk argumentation og samler videnskab med pseudovidenskab. Altså handler det om falsifikation og ikke verifikation. Og som Karl selv siger, es ist eine regulative Idee, die leitet uns, reguliert unser Denken, aber es ist nicht eine Idee, die wir realisieren können und erreichen können und wissen können. Hier haben wir die Wahrheit. Es gibt natürlich... Som i bund og grund betyder, at vi aldrig kan bekræfte noget med 100% sikkerhed.